God eftermiddag, mine damer og herrer. Velkommen til teatergruppen, og velkommen til vores forestilling, Spillets Pris, som starter om et øjeblik. Men inden da vil jeg give ordet til Henrik Poul, som er medlem af kommunalbestyrelsen, formand for skoleudvalget, men i dag i egenskab af medlem af kulturelt udvalg. Værsgo til Henrik. Se, der findes et begreb inden for teaterverdenen, der hedder forhaling. Det handler om at udsætte det afgørende øjeblik for at øge spændingen. Vi kender det godt, når vi kan til tandlægen. Det at sidde i venteværelset, det er noget af det værste. Lige nu er jeg forhalingen, fordi om lidt skal tæppet gå til side, og jeg skal også gå til side, og så skal vi se en bragende flot forestilling. Men jeg har fået lov til at sige et par ord fra den side af kommunelivet, jeg befinder mig i, nemlig kulturudvalget og børne- og skoleudvalget, hvor jeg er formand. Minutterne inden tæppet går hører til de mest intense øjeblikke, man kan opleve. Alt er gennemprøvet, alle er på posten, og alligevel kaster man sig ud i det ganske uvæse. Det er skabende virksomhed. Jeg har selv medvirket i skolekomedier, som det hed, dengang verden var i sort-hvid. Uden lydanlæg. Få lamper med rygning i salen i pausen. I dag er det langt mere professionelt, men stemningen backstage er det samme stadigvæk. Teatergruppen Syvstjernen har årligt opført forestillinger i 22 år her i festsalen. Og for første gang er børn og forældre fra alle Furesø Kommunes skoler med. Det synes jeg er enormt imponerende og spændende. Og det gør teatergruppen Syvstjernen til et ganske fantastisk og enestående projekt, som vi kan være meget stolte af her i kommunen. Udover at være medlem af kulturudvalget, så er jeg som sagt formand for børne- og skoleudvalget, og derfor ser jeg helt særlige værdier hos teatergruppen til gavn for os alle sammen. For det første får børn og unge selvtillid, og de tør bedre stå frem i klassen og i mange andre sammenhænge. Børnene lærer hinanden at kende på kryds og tværs af klasser og klassetrin, og på tværs nu også af skoler. De små, eller de mindre, bliver trygge ved de store, og de store tager sig af de små. Børnene opdager, at dem fra de andre skoler også kan være spændende at være sammen med. Og forældre lærer både hinanden og hinandens børn at kende. De styrker samarbejdet omkring børnene. Børnene og også forældrene får styrket deres kreative kompetencer. Børnene tør gå ud over deres egne grænser. De får prøvet sig selv af i mange forskellige roller. Også roller, hvor man skal prøve at være modsat af det, man plejer. At teatergruppen har børn og forældre fra alle Furesø skoler kan styrke fællesskabet i kommunen og få myter om de andre og dem på de andre skoler og de andre byer her i kommunen til at blive mindre. At være med i sådan et teater- og musikprojekt kan give mange børn og unge lyst til at udvikle sig videre, især på det musiske område, scenekunst, musik og dans. Vi ved, at nogen er fortsat videre ind i Galaxens unge musical. De deltager i Furesø Teaterskole, og enkelte er endda på vej ind i en professionel teaterkarriere. Hold da op, hvor har vi meget at takke teaterscenen herfor. Den leverer frø og spirer til en masse sammenhængende aktiviteter for og med andre unge i kommunen. Vi er derfor meget stolte over, at vi kan være med til at støtte sådan et projekt som det her, når vi kan se, hvad det betyder skolemæssigt og socialt. Og i vores kommende skolereform, der lægger jeg meget vægt på at styrke de kreative kompetencer og dyrke kunstnerisk talent. En skole skal jo ikke kun være et testcenter. Vi sætter derfor særlig fokus
på aktiviteter for børn og unge i de kommende år. Ungeråd og ungefester og kulturhus for unge. Vores mål er, at alle børn og unge skal have mulighed for at kunne udvikle sig gennem kreative udfoldelser. Og teatergruppen Syvstjernen er et særligt flot eksempel på det her mål. Så endnu en gang et stort tillykke med forestillingen og stor tak for alle os andre. Og en særlig tak til Peter Nørre Nielsen, der har været med lige fra teatergruppen Syvstjernen start. Det siges både inden for og uden for kommuneforvaltningens rammer, at du har en troldmands evner til at få alt til at hænge sammen, og alle til at skinne i teatergruppens forestillinger. Også tak til de uundværlige bag scenen, som har været med omtrent lige fra starten. Tue Bertelsen, der er tovholder for en mangfoldighed af opgaver, sekretær, koordinator, tekstforfatter, bestyrelse, sponsorgruppe, PR, fotos, program, video og hjemmesiden. Og Lone Birkmose Johansen, som står for produktion og kostymer og kostymekenderen. Alt styret med fantasi og fasthold. Jeg burde fortsætte med at takke alle, der har været med og også er med i år. Men nu tror jeg, at forhandlingen er ved at være forbi, og tæppet skal til at gå til en brav en forestilling. God fornøjelse til os alle sammen, og tak for jer, der står bag.